Men du ved ikke for hvad. Endnu en gang skænderiet så meget værd, end det burde have været. Det eksploderer nu, selv med den mindste gnist. Og min kind den lyser stadig rødt, der hvor du ramte mig sidst. Og det gør ondt, at jeg har glemt lyden af din stemme, når du sagde du elskede os. Troede aldrig jeg vil høre dig selv sige det her. Baby, det må stoppe. Det skal jeg nok gøre. Det bliver sidste gang du ser mig, hvis du går igen. Baby, det bliver sidste gang du rører mig, hvis du går igen. Ej, det er lige noget. Slut nu, for jeg kan ikke mere nu. Jeg er færdig med at tilgive dig. Så det bliver sidste gang du ser mig, hvis du går igen. Okay? Vi har haft det bad, vi har haft det cool, vi har haft det helt, men hvad har vi nu? Nyt skænderi, vi ender i, fordi vi er blevet hinandens enemies. Bagatell at det bliver pusset op, ikke fordi det er vigtigt, vi har bare fået nok smækket døren, koldt i luften, råber nu munden. Det var skræmmende problemer. Det som jeg ikke burde gøre, alligevel skal du vide, hvis du går ud af døren, er vi færdige for evigt og altid den her gang. Farvel!